Teksthånden. Ja. Det kunne du jo godt, Jonas. Det er lidt varmt. Ja, en lille smule. Skal der mere? Ja. Det er godt. Ja. Er det decaf det her, eller hvad? Nej. Er der mere syltetøj deri? Ikke ret meget, tror jeg. Jo. Skal du smage? Så Kina. Nej, jeg kan Hvad ikke mere lide lander du? syltetøj. Jeg kan i hvert fald ikke lide de røde. Ej, hvor er munden nu? Det er godt.